Så kører den. Så kører den. Ja. Velkommen til Nattevagt i Dixen. Kender I det, I møder ind til 2 helt fyldte opvaskemaskiner fra dagsvagten? Det gør vi vist alle sammen. Det kan skyldes mange ting. Der kan have været uorden, der kan være rigtig travlt. Oftest er det, fordi der er møder, og så ender det med, at det er også på nattevagterne, der skal tømme opvaskemaskinen. Jeg vil nu bevise, at det kan kun tage under 5 minutter at tømme 2 opvaskemaskiner. Og Ole han vil assistere, altså tid. Så Ole, er du klar? Ja, der er gået et halvt minut nu, så værsgo. Der skal sige klar, parat, start. Klar, parat, starten 0:38. Så vi kan se, gælder det bare om at være klar på den ende af. Og man skulle næsten tro, det var olympiske lege, det her. Ej, men det kan sagtens lade sig gøre. Og det var næsten alle glas på et halvt minut. Ja, det går hurtigt. Faktisk lidt sjovt det her. Vi burde afholde Nu skal du ikke stå på snorten. Vi var afholde mesterskaber i, hvem der kan tømme opvaskemaskinen hurtigst. Lisa, hun står også bestik, ja. Jo. Det er altid lidt svært her. Hvis de nu kunne lægge dem sådan, så at det passer. Nemlig. Ja, og så om 10 sekunder, så har Lisa været i gang i 2 minutter. Vi kan godt se, at det er ikke mange, der kan lave det i dette her tempo. Til møde i dag. Har de ikke stillet noget i køleskabet? Der var alle. Nu må du ikke smadre noget. Ja, og så er vi straks på 3 minutter her om et øjeblik. Og nu kommer der snart et stort bifald fra Kenneth derovre, skal du bare se. Rigtigt? Ja, det tror jeg. Det kan han bare gøre, fordi det her det er jo helt vildt fantastisk godt. Ja, så er vi på 3,5 minut, og jeg tror, vi tæller det i sekunder, før vi er færdige her. Og det var det. Det var på 3,5 minut. Vær så god. Så er jeg klar.